På den ene side, der har vi jo simpelthen nogle af verdens bedste fødevareproducenter, landmænd. Og på den anden side, der har vi jo nogle kunder, der alle sammen skriger efter at få lov at leve af de her ting. Og midt imellem, der er der simpelthen et hul. Der må være en anden vej med de her fødevarer. Det kan ikke være rigtigt, at vi har et landbrugsland herhjemme i Danmark, der simpelthen er så gode til at lave de her fantastiske produkter, som vi jo laver og eksporterer i kæmpe stor stil. Og at det så simpelthen er svært for den helt almindelige forbruger at gå ud og købe det. Vi kan jo købe mad alle steder, men vi kan eddermame ikke købe lokalt mad. Så derfor har det været en naturlig ting for mig at skulle arbejde hen imod og simpelthen sørge for, at hele Danmark de kan få lov at få de her rigtig gode varer, der er produceret ude foran deres vinduer. Man er jo nødt til at kravle, før man kan gå. Så jeg åbnede en gårdbutik hjemme på vores landbrug, og havde den i halvanden års tid. Virkeligheden er, at hvis man har to unger på bagsædet, og det er fredag klokken, den er fire, så kører man ikke lige ud til tre forskellige bønder og henter sit kød og sine grøntsager og sit mel, fordi det vil man egentlig gerne, men sådan er virkeligheden ikke. Verden er ved at være klar til det her. Så det tænker jeg, okay, så er vi nok nødt til at give det et hug mere. Så derfor samlede jeg jo så det hele herinde i Grenaa, og har kørt i et år nu med 25 lokale producenter, og det har været kæmpe succes. Altså min vision er, at vi i løbet af de næste åringer, 3-4 år, har 50 butikker i Danmark på den her måde, med de lokale, en ildsjæl i byen, som har de her lokale producenter omkring sig, og kan være noget ude i det lokale samfund, hvor den her person nu kommer fra. Det er så skønt at arbejde med det her, og det er skønt at arbejde med noget, hvor folk de bliver glade, og de bliver positive. Og det er jo både i producentenden, men det er også ude ved kunderne, som bare er så glade. Altså man bliver helt høj af at stå hernede i den her butik. Så for mig har det har ændret hele mit liv. Det er jo gået fantastisk, og det er jo gået stærkt. Nu er jeg jo meget, meget utålmodig natur, så jeg synes jo altid, at alting går for langsomt. Men altså, hvis jeg sådan skal opsummere, så havde jeg jo fra ideen, og så til vi sidder nu her og egentlig er klar til at kunne åbne op i hele landet, så er der gået 2,5 år. Og i min verden er det enormt lang tid, men jeg tror nok, at i virkeligheden så er der sket enormt mange ting. Der har været mange hurdler, men overordnet så har det været den mest fantastiske rejse. Det har været det vildeste sus, og jeg glæder mig bare til at sus videre nu jo.